Velkommen til Paddelnøtterne. Jeg hedder Mark Møller. Og jeg er Oskar Sepper. Og det her er afsnit 2 i sæson 3, og dermed er det det første gæsteafsnit i den her sæson. Så vi byder velkommen til Mikkel Lykkegaard Hansen, a.k.a. Mihan. Velkommen til. Tak skal du have, Mark. Hvor øh, stammer dit øh, kælenavn Mihan egentlig fra, ud over den åbenlyse bogstavlighed med dit navn? Jamen, det er der, den stammer fra. Den stammer fra, det var bare mit skolelogin, da jeg gik på handelsskolen, og så øh, kom det ligesom over i, øh, så blev det ligesom det, jeg kaldte mig inden i, når jeg skulle spille poker, som er mit andet erhverv. Og øh, så hang det bare ligesom ved, Min, både mine venner og alle mine gamle kollegaer, hvis man må kalde dem det, de, øh, de kalder mig det i dag. Det faktisk kun i paddle man ikke kalder mig det. Men ja, jeg er egentlig ligeglad med, at man kalder mig Mikkel, eller Mian, eller whatever det whatever det føles. Eller for correct. eksempel, eller for eksempel øh, stifter af Keksmash.org, som jo er tilfældet øh, det første seriøse danske paddelmedie, mm -hmm. efter min mening. Ja, enig. Jeg øh, læser samtlige indslag, der kommer. Og især øh, julekalenderen, synes jeg, var et øh, fantastisk indslag. Noget, noget nyt og frisk pus til dansk paddel. Jo, tak skal du have. Jamen lige præcis det der, det var, det var egentlig bare noget, jeg stjålede for noget andet, jeg selv har været med i før, mm. end den der julekalender, jeg kopierede nærmest bare spørgsmålene, <laughs> øh, som jeg selv har svaret på. Og øh, jeg, var, jeg var meget glad for, altså, at I gad overhovedet at være med, jo, fordi jeg er jo ikke nogen, der ved, hvem jeg var, eller jeg var bare en eller anden gut, der gik rundt og ulede rundt i et center, og synes at Paddle øh, var god lige. Og så kontaktede jeg altså de fleste, og, bare sådan, og jeg fik... Jeg tror, jeg skrev til 26, og jeg med at få 24 svar, så det var altså, langt over forventning og meget, meget taknemmelig for, at folk de gad være med. Selvfølgelig. Og så må man jo smide et shout-out til Niels Gaio. Man er, kender i sandhed det danske paddelhierarki, når man venter med Niels til den 24. <laughs> det, det, sad jeg knipset af, da, da jeg så det på kicksmash.org. Og så, som du selv lidt er inde på, så er du en kæmpe paddelnørd og højresidsspiller, ligesom mig. <laughs> ja. Yeah. Øh, også det samme temperament. Jeg viste jo også lidt øh, lidt ild øh, her i den sidste DB500 i Randers. Og jeg har også set dig øh, vise lidt ild på banen, og det kommer vi til at snakke om mm. lidt senere. Har du noget, nogle øh, indledende spørgsmål til Mikkel, eller observationer, vi ikke har været inde på? Nej, jeg synes, øh, det var fint indtil videre. Jamen, så skal vi nemlig snakke lidt om, at øh, der står noget nyt på bordet. Vi har øh, stadig stat med ombord i Paddløften. Det er vi er meget begejstrede for. Så vi vil gerne sige tak til hele Danmarks paddeldrik for at støtte paddelnørderne. Mm. De har, så, som I kan se, lanceret en dåse, og det er, både, det er en ny smag, som både er med sukker og uden sukker. Det er lime lemon, tror jeg, det hedder. Og så er der jo mange, der ikke ved faktisk, at der er elektrolytter i stat. Mm. Det er jo ikke noget, de nødvendigvis markedsfører, men noget, der er vigtigt for at holde væske- og salgbalancen. Ja. Så Mikkel, du er den første, der må gå ombord i den der... Altså, du er de forskellige, de to her? Øh, Uden sukker og med sukker. Med sukker. Ja, tak. Altid. Jamen... Den er øh, svært lunken. Jeg er så heldig at være stedambassadør, så jeg har allerede smagt øh, den her. Så den vil jeg give videre til Mark, så han kan få æren af det. Det er, det er den her. Så bliver der åbnet. Ja, jeg, jeg nyder jo som sagt tit kold, øh, state fra, fra køleskabet i, i Raggle Club, men som du siger, Mikkel, øh, vi har været nede og hente dem, og de er ikke råd på køl endnu. Det... det det er ikke helt sådan, den bør nydes. Mine, vi. Kol, mine kol. Men det er jo ikke kun uh, state, vi har ombord i den her sæson. Oscar, du uh, har fået en ny t-shirt på, og hvad er det for noget? Ja, men vi har fået uh, endnu en fast partner i, uh, i Paddenørden, og det er bare en, som jeg er på her. De har både uh, on og off -court kollektioner. Super lækker tøj og til rigtig fornuftige penge. Så det er vi sindssygt glade for, tak og takker mange gange for, at de var en del af, af vores podcast. De har jo normalt ikke rabatkoder, men øh, de har gjort en undtagelse. Ja. Med paddelnørderne kan I få 15% rabat på bare en, Så øh, hop ind og tjek det ud. Som sagt, både on -court og off -court, så øh, det kan vi varme med den buffet. Nu dykker vi ombord i dagens spisesædel. Der skal snakkes paddle, der skal nørdes, og vi skal have, have måske stillet nogle svære spørgsmål til, til Mikkel. Det mm. har vi glædet os til. Men først starter vi med tre relativt simple og nemme dem vi altid starter med, når vi ja. har en øh, gæst på besøg i studiet. Og det første er, Mikkel, hvem er din yndlingsmarker? Min yndlingsmakker? Ja, nu spiller jeg jo ikke så meget, rent faktisk. Øh, puh, ja. jeg, jeg har faktisk ikke lige tænkt på, at I ville spørge mig om det der. Nu <laughs> kunne jeg nok have lavet mit hjemmearbejde. Men hvem kunne så være en, en måske en favoritmakker for dig? Min kammerat Alexander nok, som jeg har spillet lidt sammen med, han er, han er god lir, vil jeg bare sige. Han er en <laughs> sjov fyr. Øhm uh, Ja yeah, det vil nok være ham Men jeg har ikke Altså Ja jeg spiller som smak ikke talt meget Så jeg har ikke rigtig nogen yndlingsmakker Og jeg, jeg flopper lidt mellem tre stykker og sådan noget Men Hvis jeg skulle vælge en Så ville det være Alexander Der smidt et shout out ud til Alexander Og vi går videre til spørgsmål nummer to Hvad er så dit yndlingsslag i paddel? Øhm uh, Jeg har ikke Jeg har jo ikke rigtig nogen gode slag i repertoireet Det er jo lidt det der oh. irriterer mig nu oh, har set dig spille, og jeg har et par bud. Der er noget bandeja eller gancho, synes jeg, du, du mestrer alle Som en, som en sand højre Ja, præcis, okay, præcis. Jeg, siger, jeg siger Chiquita. Det er Nå, oh, Chiquita, okay. Det er, yes. jeg er vild med, når du spiller en Chiquita fra bagglæsset og flyver frem og ikke tænker på, at der er en gang imellem alle knæproblemer, der bliver bare <laughs> flået frem i transition. Det er det, er, jeg vil med. Og så har vi det sidste spørgsmål, og det er, hvem er din favoritspiller på VBT? Og nu ser jeg VBT, nu er det jo opdateret, så det er nok mere Premier Paddle eller FIB, man kunne sige. Det er Galan. Han er den mest komplette spiller, og han er... Jamen, jeg har, lidt en... Jeg har også lidt en forkærlighed for ham, bare sådan, fordi han... I har været lidt efter ham, fordi I synes måske, han har fået lidt af de usympatiske træk for LeBron. Men det synes jeg faktisk klæder ham enormt meget. Han skal ikke være for poleret. Han har lavet sådan enormt poleret. Han, er, han står knivskarp. Pæn fyr. En af de bedste i verden. Jeg synes, det klæder ham lige at være sådan lidt... Her den der lille, lille edge der, ikke? Mm -hmm. Hvor han bliver lidt usympatisk. Det kan jeg godt lide. Så han har faktisk vundet endnu mere indpas hos mig, efter han ligesom har fået lidt mere personlighed. Okay. Jamen, så smider jeg bare en lille ekstra anekdote på bordet allerede. Her fra start. Jamen, vi har jo snakket paddel mange gange, Mikkel. Og oftest er det jo uden mikrofon, ligesom vores paddelsnakke startede, Oscar. Og du har også engang sagt, at den fedeste kombination, det er jo at være lidt et svin på banen men at være sympatisk udenfor. Ja, det kan jeg Så rigtig, det, rigtig, det stemmer jo fint overens med, med de karaktertræk, du ser hos karl på det sidste, og at du ser det som en positiv ting. Vi går, vi går videre. Mm -hmm. Og nu dagens emne, Mikkels meninger om paddle, både nutid og fremtid, det glæder vi os til. Og det første, vi selvfølgelig har ventet på i lang tid, du har været skeptisk, du spørger ind til det, du er aldrig helt enig med Kipsters power ranking. Men så vil jeg jo selvfølgelig Stiller dig det spørgsmål, at øh, nu vil jeg gerne have, at du laver en power ranking. Den behøver kun at være på tre spillere, faktisk. Så øh, jeg vil rigtig gerne have din power ranking på både her og damesiden af de tre bedste. Nummer et, nummer to og nummer tre. Og det er jo selvfølgelig sjovest, ligesom Kipster, at starte nedefra, og så stille og roligt arbejde sig op ad. Men der har jeg ikke så meget at sætte på storfinger fingre og sætte på Kipster der. Altså, hos herrerne, der synes jeg, at der er fire personer, der kan være i top 3, og det er alle de fire personer, som han havde den på den, i top 4 seneste gang. Det er Oscar, det er Richard, det er Niels, og det er Esben, som det sidder lige nu for mig i hvert fald. Og jeg er ikke... Jeg, jeg, har egentlig bare lyst til at kopiere ham og sige Esben, Niels, Richard, fordi jeg synes, det er korrekt, til trods for, at nu har du lige vundet Randers, eller du vandt i Randers, øh, din første titel, hvor Rikard dog ikke så alt for skarp ud i anden halvdel af finalen, for ikke at sige, et øh, totalt kollaps. Og det er, ikke, det er jo ikke første gang, jeg har set et totalt kollaps, for Rikard var ikke lige så meget to blame, da jeg var i Sverige, men med jeg to, Rikard, der var det nok mere dig, jeg vil sige, der, var, der, var, øh, der gik forrest i det kollaps, der <laughs> øh, Men Rikard, han, han havde i den grad taget lære af dig, og han viste, øh, at det han også kunne. Der i uh, han, det, også kunne ikke... tæ han også kunne også tænke. Ja, fuldstændig. Ja. Det gjorde han virkelig i den grad. Ikke, ikke tage noget fra jer. I spillede mm -hmm. glimrende. Men uh, det så godt nok sort ud i første sæt der. Der var ikke meget mig og Danny, vi ledte desperat efter en eller anden vinkel på, hvordan vi kunne tale ind i kampen. Men jeg, jeg måtte, jeg måtte sandet. Jeg kunne ikke rigtig finde på så meget. Det var mest bare sådan. Det, så, det... så vi begyndte bare i stedet for bare at sige, Rikard er den bedste. Rikard er den bedste. Bedste nogensinde. Det er noteret. Jeg kunne rigtig godt tænke mig også, at producer Erik, han lige stiller skarp på Oscars ansigt, da Mikkel, du beskriver, hvordan han går på, på mongotilt nærmest op i Jødeborg. Det er imponerende. Og nu har jeg jo set kampen også efterfølgende den finale fra Randers. Jeg synes egentlig, at vi er ret godt med indtil nærmest 5-2 i første, men fra 5-2 i første til 4-1, 5-2 i anden, der vil jeg ikke helt fuldstændig ret. Vi bliver fuldstændig renset. Ja, I bliver blæst ud af banen Og jeg sagde til Emil, at øh, jeg oplevede, at Rikard på både hans overheads og hans parader, han slog ikke to en til træk. Så det var svært ligesom at lave en plan, svært at placere sig, når han havde så meget variation, som ellers har været en af, hvad skal vi sige, øh, Rikards svagheder nogle gange, at han spiller lidt for usigeligt. Det synes jeg ikke var tilfældet i, i, i den periode. Så især de der parades, var vi inde på i streamen der, hvordan han så han sætter bare de tre første og bare vinder, og du står bare nede i glasset, som du altid gør dernede. Og klar, du lader, som om du vil gå frem, men du går ikke rigtig frem. Det er bare sådan, lige sådan en tom trussel, du altid gør med. Wow. Så, øh, wow. Så, øh, øh, det, er, det er sandhed, det der. Ja. Det kan du ikke sige wow Det, det kan ikke M være den første, der har sagt M M M M F det. M Jeg tænder lige til ti uh, stille og trækker øh, og trækker vejret. <laughs> men at han bare skyder tre vinder på de tre første, nærmest. Altså, det er også sådan han også bare, han kommer også bare flyvende fra start der. Der vil jeg så måske lige sende en video tilbage fra lidt senere i kampen, hvor jeg lobber fire gange i træk på og giver ham en par retter. Ja, det, det, den, den sender jeg til dig bagefter. Ja, jeg, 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 husker det godt. Jeg, husker det godt. <laughs> jeg bliver lige nødt til at spørge ind. Top 3, vi fik fire spillere. Vi skal have en ud. Jamen, du er, ude. er det mig, der er ude? Ja, så? du ja. Ude. Ja. Og i rækkefølgende er Esben 1, Niels 2. Nej, Rick. omvendt. Okay, Niels 1. Rikard 1. Nå, Rikard er 1. Ah, oh, okay, på den Niels måde. Niels 2, Esben okay. 3. Jeg, synes, jeg synes simpelthen, Rikard har været for god. Og jeg har ikke, det, er også, det er spørgsmål et kriteriespørgsmål. Det er det jo altid. Altså, hvem, hvor langt skal vi kigge tilbage? Ikke? Niels og Esben, de har spillet en kamp af relevans i år. Det er det. De vandt en DBF 500 i Skanderborg, som ja, det er sværere end DPF 200 felt på i København. Altså, det er sådan lidt... er det, er det for hårdt? Nej, Jeg ved ikke, jeg synes, vi sidder der ja. og bliver lidt... Fair. vi kan bare godt lide nogle gange, der er lidt uh, konflikt. Så, at, så vi, <laughs> Ja, jeg kan godt lide Niels øh, Vi prøver bare at booste noget. Ja, og så det. kan man sige, at hvad vandt han 2000'eren, så vandt han Brøndby, og han har vundet han har vundet meget i år. Ja. Ja. Så var han god i Sverige. Det tæller meget for mig. Mm. Indtil og pissede det hele væk. Ja, det var... Nej, <laughs> det var... I, I, vil ikke vinde den kamp der, efter, hvis I ikke vinder første sæt. Det, det, blev vi også enige om, tror jeg. Ja. Inden der bliver for dårlig stemning på den anden lange side af bordet, så vil jeg gerne høre din power ranking på damesiden. Er Carla med? Ja, vi ser Dansbogen ligesom Alex Lokland er med på øh, mm -hmm. på her øh, Ja, selvfølgelig. Øh... Og Rikard for den sags skyld. Ja, spørgsmålet er hvem der er den tredje bedste. Det, det synes jeg er svært. Nu har jeg ikke set, jeg har ikke set Maria så meget, jeg har ikke set Mi så meget på det sidste. Altså Mi, hun går jo rundt og spiller og det blev 100 for herrenene på PT. så det er lidt svært at vide hvor hun står henne. Jeg tror hun træner hårdt, men altså jeg har Carla som nummer et, Gitte som nummer to. Og så et... Sådan et, et det, det er lidt tættere, end det er for to til tre for mig, i hvert fald. Jeg synes, der er lige... Der er to dronninger der, og så... Så er der en tredje. Ja. Kan I hjælpe Åh, mig lidt her? Øh, nej, nej, det er din beslutning, men <laughs> ja. jeg vil måske gøre det lidt sværere, hvis I har Simone og Julia ikke en chance for jo, at komme derhen. det har Simone. Helt klart. Men... Jeg, jeg synes måske, det har været... Altså, hvis du har spurgt mig efter Tostrup for eksempel, så, så kunne jeg godt få mig på at sige hende. Men jeg synes måske i år, de sidste par måneder i hvert fald, at det har set... Altså, vi var jo vi var ligesom klar til alle, at okay, vi skulle, det er dem, vi investerede i på, på damesiden, og det er det, det nye er frem, de investerer meget tid. Men siden da har det måske været lidt lille smule sløjt. Altså sådan virkelig... De var i Sverige, bliver, bliver lidt blæst ud, ikke? Af Linea, bliver igen i Randers, bliver blæst ud. Altså i, i Kløver har de en tæt kamp øh, med Rie Louisa, Mette, Jokumsen, og i, i Randers igen også Sild og Liv. hvilket kan at de kommer tættere på dem, og jeg havde regnet med, at de skulle ligesom kigge opad. Mm. Og nu er det mere spørgsmål, så skal de, skal de rent faktisk kigge nedad? Og ja? det var jo ikke det, man ligesom håbede, da året startede, ikke? Så, okay. men men ja, jeg ender med et non-svar, men... Øh, men det vil jeg godt jeg, tage så. så. Jeg, går, jeg går med Mie. Jeg vil nemlig sige, at det er svært at vurdere MI i forhold til Maria. Maria var i kvartfinalen op i Jødeborg. Ja, men til gengæld så nu ser jeg MI træne ofte ude i Radio Club Kløver. Der er virkelig blevet lagt på, på noget teknisk. Ja. Mm -hmm. Der er blevet arbejdet teknisk, så det kan godt være, at man måske ikke har set det til så mange turneringer, men der er, virkelig, der er virkelig ved at ske noget. Det gælder både hendes flade baghånd, det gælder hendes overhead variationer Og så som du siger, der er måske to danske padeldronninger, som spillede sammen til sidste DM. Men hvad kommer der til at ske til det års DM? Skal de spille sammen igen? Det er jo øh, det bliver spændende at se. Og vi nok måske åbne DM-feltet meget hvis ikke de to spiller sammen. Helt har du har du noget insider info der eller hvad mark? Jeg ved ikke om du for godt du kender dem. Synes, du, altså, jeg, nu øh, har jeg valgt ikke at udtale mig alt for meget når det kommer til øh, hvad skal vi sige? Marker aftaler, når de bliver indgået med hvorfor, ord. Hvorfor er man sådan? Hvorfor er man så sådan? Hvorfor holder man igen på det punkt der? Hvad, hvad, altså det kommer jo frem i lyset alligevel. Det er kun fordi, at fra mit synspunkt, at jeg har oplevet mange gange, at man indgår en eller anden form for aftale, og så af flere forskellige årsager så ender det med ikke at blive effektueret. Okay. Øhm, så det er derfor, at vi nogle gange holder kortene lidt tæt til kroppen, så indtil det er 100% sikkert eller 100% bekræftet. Okay. Ligesom med alle andre, hvad skal vi sige, aftaler. Også kommersielle grad. Hvad tænker du om det? Ja, men du synes, jeg jeg, Oscar, jeg, jeg, Oscar, jeg, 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 er helt ærlig, jeg lukkede øjnene, da du begyndte på det der. Det, ja. det er noget værd fisk, du lukker ud. Ja. Yes. Har du noget insight, eller nej? Det, så du, altså der kommer et eller andet svar. svar. Ja, jeg, jeg, jeg jeg kan ikke. Altså vi godtager næsten et non-svar fra Mikkel. Jeg smider bare et non-svar. direkte tilbage. Hvad var mit non-svar her. Det var, min det, svar. Var, det var det var nummer det var nummer tre til sidst fik vi i frem, men. Uh, er det ikke, nok bare lidt tid, altså. er ja. det ikke nok svar i sig selv? bare lidt tid altså. Er det ikke nok svar i sig selv et non-svar? Jeg, jeg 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 køber lidt tid ind til tilmeldelsesfristen er udløbet. <laughs> <laughs> altså. Men så har vi det næste spørgsmål. Nu har du været lidt inde på galan som din favoritspiller på den internationale scene og det her med at de Lidt usympatiske træk egentlig, måske udefra set af underholden. Hvem synes du så er den mest underholdende paddelspiller i Danmark? Den mest underholdende paddelspiller i Danmark? Og igen Hvem? vil vi gerne have en både på herre og dame. Det vil vi gerne. Hvem glæder du dig til at se? Og hvorfor? Der er flere her. Det er ikke sådan en, hvor jeg leder efter et svar. Jeg har flere. Jeg kan godt lide at se. Jeg kan godt lide at se Nils og Esben, når de er i det der mode, der, der lidt om, ikke? når de begynder at blive stille, og, og de bare ligesom gør deres ting, og de, de, har ryggen mod muren, og folk bliver helt, helt, ja, helt bange for dem. Der må jeg lige indskyde ved, jeg ser Alex og Lille spille mod Nils og Esben i, i Kolding til DBF 1000, hvor at i sideskiftet, da de er nede 4-5 i tredje sæt, der bliver der ikke sagt et ord i hele sideskiftet. Ikke et ord imellem. Helt stillet, og så går de ind på Og det er jo igen. ikke kun det ene sideskift. Det er Ej, jo øh, mange sideskift, vi snakker om, om at til mange kampe og afgørende ja. tidspunkter, der bliver snakket over på vores bænk. Jeg får også lige kigget over en gang, mens jeg lige øh, har sagt noget til Alex og Lille og jeg ser også bare to fokuserede spillere, der kigger lige frem eller ned i ja. ja, De er skønne, de er skønne at følge, synes jeg, for de har lidt deres egen stil med det der. Og så synes jeg... jeg nu er det ikke for at, øh, at stryge jer med Men jeg kan godt lide at se dig spille, jo. Jeg kan godt lide dig, fordi du både har, du har netop det der med, at jeg synes, du er en ganske fin fyr uden for banen. Men på banen kan du godt være sådan lige, du ved, lige, lige til den gode side. Og det er bare noget, jeg, jeg synes, du har din, du har din catchphrases, du har din ramme ramme, du har din allé. Jeg synes, jeg bare, det, det kan jeg godt lide. Så kan jeg godt lide den måde, du spiller på generelt, fordi det er sådan lidt, du havde du. Du var lidt langsomt. Jeg kan godt lide, det går langsomt. Det gælder både for dig og Domila, især som par. Jeg kan bedst lide at se jer som par, fordi at I har ikke rigtig det der sådan store våben. Det er mest bare sådan en omgang knofedt, hvor vi går på banen med, og så skal der bare grindes nu her. Altså tager jeg fejl? Eller jeg ved ikke om det. Er. Det var ja, men så fedt. Så fedt sagt Ja, jeg, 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 jeg tager imod Rosen og jeg prøver jo også nogle gange at udvide lidt catchphrasen og gøre dem lidt lidt anderledes, og det kan være, at i Randers blev tilført lige pludselig en triple alle, mm. Allee, allee, allee. Øh, og det er jo også nogle gange, det kan du skrive under på, og håber jeg, at i nogle tilfælde kan det jo godt være, at jeg råber, for eksempel ramme, og så lige smider et blik ud til kommentatorboksen mm -hmm. til, <laughs> til Mikkel og Sønderby, <laughs> bare for ligesom, nu, nu er det nu, drenge. Det, det kan jeg skrive under på, det det har jeg set, der gør i hvert fald ja. en gang. Og det bliver heller ikke den sidste gang. Men du ved også, at vi sidder derude og er enormt entusiastiske. Jo. Altså, som nærmest, altså, nu nu ender jeg ender med at skifte, skifte, emne her, men altså, det, der går op for mig, når jeg sidder og kommenterer sammen med Daniel i Randers for eksempel, det er jo, at vi to er nærmest de største paddlefans i hele, hele hallen. Mm. Vi er dem, der går mest... Altså, vi, vi sidder ikke og, og faker noget på stream eller sådan noget. Vi går bare vildt meget op i det. Vi har enormt meget lige over det, og det kan I jo også godt mærke, går jeg ud fra. Altså, Kæmpe hvor, meget. hvor, hvor folk måske er lidt mere... Nogen Altså fair game, man, man ser lidt mere passivt til, ikke? Man sidder bare der som neutral beskuer. Vi er også neutrale, men vi har bare, altså... For mig er bare det at se sport, det er også sådan ligesom at komme ud med det. Mm. Jeg er ikke så meget til at ligesom at sidde ned bare sådan og... og altså, og ny, og, og, bare nyde show. Jeg vil gerne sådan selv ligesom bringe noget til bordet og sådan... Sidde og råbe folk i gang, eller sidde og komme ind under huden. Det er jo det, vi kender fra andre sportsgrene, mm. hvor man sidder der og råber til... Gud, og være mand, ikke? Og... Ja... Yeah. Og Sønderby har også sagt, at især hvis han har fået klappet lidt mod Niels og Esben, eller mod, af deres modstandere, jamen så når Nils vinder et vigtigt point, så er der nærmest et dagen af kommentatorboksen øh. nogle gange, og det, det siger Sønderby, og han er helt vild med. Ja. Og øh, apropos nogle af de her danske herrespillere, så øh, går vi altså allerede videre til næste spørgsmål. Og det er, Mikkel, hvilken spiller i top 10 på herresiden? Jeg har den her hører ikke hjemme. Hvis du skulle pille en ud, hvem vil du så pille ud og sige, jamen, øh, de, det kan være, øh, de ni andre, de skulle bedre? Og vi har, så alle lytterne ved det, lige pt. Nils Esben, Rikard Emil Domla, Mark Møller, Oscar Sepper, Emil Ockels, Alex Loughlin, Emil Lillør og Mads Elholm. Nu er der rigtig sjov podcast, hvor der er tænkepause. <laughs> ja, men øh, det er jo nemmest at starte for bunden af, synes jeg. Jeg synes, at øh, hvis man skulle tage en, synes der er i hvert fald syv, som er helt givet. Og det er de otte øverste. Og så kunne man, er der nogen, der vil spille stille spørgsmål sig med Domela? Jeg vil ikke være en af dem. Jeg kan rigtig godt lide ham, men, men... mit problem er med ham, det er, at når han, når han måske ikke spiller med dig, når han spiller, når han spiller med en, altså nu sidder han spiller med Galskov, hvor fx de taber til Reiko og Farfeldt, to og fire. Det er, jo ikke, det er ikke godt for hans case, og så, så har jeg jo, nu sidder du med ranked inden foran mig her, og ja, det er jo en hjemmeside, jeg har brugt simpelthen så mange timer på, mange flere timer, end nogen burde bruge på den overhovedet. Og øh, han får jo ikke rigtig nogen sejre, når han, ikke, når han, ikke, når han spiller ud med Mark, men jeg vil stadig have ham i top 10. Så er der så Lille og Elholm, det nemme valg er jo Elholm, men han har bare også, altså han er også bare en vild spiller. Altså han, nu ved jeg, at vi kommer til at komme ind på ham senere i, i episoden, og han er for mig... Ja. Men han har et vildt pallesev. Lad os lige, prøve, bare lige to sekunder snakke om at Elholm. Han har altså en DM til. Han har øh, øh, final Four, to titler. Øh, altså, han har vundet DBF 1000 to gange med flere forskellige. Han er den eneste spiller, der har vundet DBF 1000 i begge sider. Det er flot. Det er ret imponerende. Det er jo en, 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 en lille målsætning, der ligger dybt nede i min skattekiste, <laughs> som jeg måske en dag tør jo frem. Men det, med det ved jeg, der sidder altså oh. to, der griner af mig. Så den, den får lov til at blive dernede lidt endnu. Det var helt sjovt, at du siger det. Du ja, ja. <laughs> han, tænker jo til holdkamp om, at man ikke godt kan få lov til at spille venstre en gang imellem. Ja, det er rigtigt. Det, det, det fik du, du lov til at få ned en det er mod Mørkå. Det er fuldstændig rigtigt mod uh, Mads og Christian Dansgaard. Det gik fint. Men mere bare for at sige, at Elholm har jo faktisk et virkelig, virkelig flot uh, paddle CV. han spillede 6462, 4, 6, 2, 6, 4 6, med Tabi og Sanja. Ja... De giver måske lige et par gaver. Streamet ligger på YouTube. Yeah. Gå, uh, gå ind og søg uh, det er et flot Katar, resultat. Nevertheless. Okay. Men hvis, hvis du, hvem holder, hører ikke til? Jeg ved ikke. Jeg synes måske, den er meget visende over for, hvem der er de 10 bedste lige nu, uden at, uden at skulle krybe udenom her. Hvis vi lige hurtigt kigger jeg, på side 2, synes du så, er der er nogen dem, der skulle ind? Søg Mads Laudrup. Jamen, jeg synes, den er close. Altså, jeg synes, de, det er meget matchup up dependent for mig. Altså, når jeg ser sådan en som lille tænker jeg altid sådan, hvis du ikke kender ham, og du, og du er en eller anden svensker, der har tænkt dig at spille hårdt, så får du en, en overraskelse over, hvor god han er. Men nu har jeg også set tre gange i år, at, at hvis du senest med dig, og vi havde ikke engang snakket om det, men jeg siger det også på stream, at hvis du gerne vil slå ham, du skal bare spille kedeligt, spille langsomt, spille ned i fødderne på ham, tvinge ham til at og ligesom... I, i, det lyder meget magt, og, som, mark, det der. <laughs> ja, men det er ikke noget, vi... Jeg, jeg, ved, jeg ved, jeg spurgte dig bagefter, sådan, at vi har ikke snakket om det, for jeg, jeg ved, at vi kan snakke om det. Mm. Og, men jeg synes måske, det der, han kan, det er det det, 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 hul, der er i hans spil, ikke? Og jeg glæder mig til at se, om folk ligesom catcher oven på den, og se, hvordan han kommer til at, at, reagere på det, fordi jeg går ud fra, at nu der er der empiri nok til at se, at det er helt klart en svag side, og, og om folk bare kommer til at blive mere abused. Bare sådan, det er bare det, vi gør, indtil du beviser, at du kan gøre noget mod det. ja. Um, yeah. Ja. Har jeg svaret på spørgsmålet? Ja, jeg, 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 jeg synes, du er kommet okay omkring det. Altså, sent, <laughs> så sent, så som i dag nede i Racket Club, så, for jeg sagt til Oscar og Alex, at øh, ja, men det var klart min strategi mod Lille at spille de her langsomme bløde overheads, så det var derfor jeg ikke brugte min Vibora. hvor efter de vender tilbage og siger, jamen vi så også finalen, det var ikke fordi du slog Vibora der, <laughs> og så nævnte vi jo også øh, kom vi ind på Oscar, at det par der nok har den største forskel på deres indslåning og så deres kampniveau eller hvad skal vi sige shot selection det må være mig og Domula. Der bliver slået viborer i opvarmningen, der bliver smashed i opvarmningen. Altså, Domula ligner jo Garlande nogle gange til opvarmning. Det er Ej. fuldstændig sindssygt. Ikke at han ikke spiller fedt i kamp, men de der overheads i indslåing, jeg har aldrig set noget lignende. Altså, det er, det er sindssygt. Og det, det samme med Mølleren. Flotte viborer. Så kommer vi til kamp. Kig lidt på, på, ah. på, Instagram. Der er fed, vi, fed ah. vibra, fed smash. Og prøv at sammenligne den med, med streamen, når han, når han spiller kamp. Ah, der bliver smashet en gang tilbage over Oculus, og så kommer der også en kæmpe lidt. Jeg, jeg føler lidt, at jeg står omkring tredje stolpe, da jeg ser det på stream, der er det tættere på først. Men det må, men det, må, jeg, det må jeg acceptere. Ja. Til det næste, det næste spørgsmål, Mikkel. Hvem er den mest undervurderede spiller i Danmark? Oj. Hold da op, det var altså ikke mig, det der. Nej, det var der. mig, det var mig. Det var helt indefra. Hold da op, ja. Det er altid mig, der får røg for at sidde og lave lyd i mikrofonen. for at høre ham der. Jamen, jeg, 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 jeg nyder, den nye state. Ja. Den flyver ned. Det kan jeg godt høre, når du synger. Jeg synes, jeg synes, oh. jeg synes spørgsmålet undervurderet er og svært. Det er, der er ikke, når vi to snakker. Jo, Så ved du godt, hvem det er. Gør det? Ja. Ja, men øh, jeg, jeg har jo en forkærlighed for en vis herre, men jeg ved, at øh, at en af hans holdkammerater svarede det samme, da han var med i podcasten her. Jeg har jo lidt en forkærlighed for uh, en, du mødte for nylig, Andreas Bjerrehus, som der ikke er så mange, der kender, fordi man ikke ser ham spille særligt tit. Men det, jeg ser fra ham, når jeg ser ham, det er bare, altså, der, der, der er bare noget, der er et eller andet x-faktor, der er noget, øhm, der er nogle helt syge volleys, og altså, det, det er i hvert fald det, jeg noterer mig, når jeg ser ham, det er, at Hans, øh, han bevæger sig så godt. Han er så stor. Han har et kæmpe frame. Han er hurtig til forskel for. Nej, det, det gider jeg ikke sige. Kom, kom. Nu øh, har du starten. Kom, Det, det vidste det godt. Jeg glemmer, at Jeg kom. Ikke sidder derhjemme der hjemme der. Men, men for eksempel, hvis du sammenligner med, med siger en person der, jeg er i gang. Hvis du sammenligner med en person der også er tungvoldig for eksempel, sådan en Nils for eksempel, så synes jeg Andreas, han kan bevæge sig mere sådan flydende og sådan lidt bedre måske til at komme fra forsvaret til det er offensiv, og han har bare en offensiv pakke, der er, der er ret vild. Den defensiv, den, den, kan måske, den, der ønsker man måske lidt mere engang imellem, men altså, jeg kan, se, jeg kan bare se, nu skal han spille sammen med Elholm. Og jeg, jeg, jeg sad bare og tænkte derhjemme, jeg synes, det kunne være så fedt at se de to sammen, fordi det kunne være, der, altså, nu sad jeg og skrev, jeg, jeg skrev en artikel, men jeg kunne simpelthen ikke komme i mål med den, og så endte jeg også med ligesom at frigive den halv. Hvor, altså, han, de to de kommer til at kunne gøre så ondt på alle. Og jeg ved, du kommer til at ikke kunne lide at spille mod dem. Og det tror jeg heller ikke, du kan. Jeg tror, der kommer til at... Jakob Østergaard, han kaldte krisemøde, da han så at de to, de var, de var tilmeldt uh, Holstebro. Og, og øh, det synes jeg bare, han, han er, han, er, undervurderet, fordi der er ikke nogen, der er ikke så mange, der skal spille. Og så synes jeg egentlig, at hvis man skal finde en der er undervurderet, så skal man måske uden for top 50 eller sådan noget i Danmark. Jeg synes ikke rigtigt, der er nogen, det, altså. Det kommer vi også ind på lidt senere, måske, hvem der kan briljere det... fremadrettet, men øh, der er en anden, som også øh, øh, holder til ude i Ragged Club, som du også har godt øje til, som du måske ikke synes, der bliver snakket nok om. Øh, du bliver nødt til at lige hjælpe mig her. Alex Lokland. Ja, jeg synes efterhånden selv, jeg har snakket nok om ham, så jeg ved okay. ikke om... Øh, altså, altså, så god er han jo. Han er, altså, jo, han er god, <laughs> men nu sidder jeg også og... På Sønderby, han satte mig også op... Øh, vi lavede jo den anden pod, den podcast, den rivaliserende podcast til jer. Gå ind og se den også ind på Faldemands YouTube-kanal. <laughs> <Æm, beep. laughs> øh, hvor han også satte mig op, som om at jeg sådan fuldstændig var helt vild med ham. Jeg, jeg, synes bare, han, han har bare lige vist, øh, han har bare lige taget et lille skridt op de sidste 3-4 måneder, og det er nok egentlig, altså når han er vurderet sådan nummer 5 eller 6 i Danmark, det synes jeg er meget passende. Det var det, der har gjort i hvert fald, og det, er jeg, jeg er, på, jeg, er enig med ham. Men jeg synes, at... Øh Erik, ja, hvis du kan lave en lille video øh, af Mikkel, der snakker om de her to paddelspillere, og hvor meget passion og rødme i kinderne der kommer, når der bliver snakket om Alex Lokland og Andreas Bjerghus. Ja, jeg tror næsten, at der hænger to plakater derhjemme i, i soveværelset. Måske, ja, jeg... måske, måske med lidt åben skjorte, eller noget i den stil. Jeg går for meget op i det, helt klart. Altså, jeg, er, jeg ved ikke, hvorfor jeg er så engageret i det. det jeg, jeg kan faktisk ikke selv forstå det nogle gange. Fordi det, jeg ved ikke, hvor det kom fra. Jeg har bare sådan jeg har bare god lige over det der der over at se folk spille og sådan der er ikke nogen der sådan ligesom interesserer sig for at snakke om det ligesom jeg gør måske gør i det selv blandt spillerne men det er altid lidt en anden diskurs og sådan noget mm -hmm. der måske det er mere som sådan, sådan øh, op observatør, at det ja. øh, at så altså, jeg vil bare gerne have at folk skal snakke om det vil gerne have at folk skal gå op i det mm -hmm. jeg vil gerne have at folk ser det samme som jeg ser når jeg ser det som er sådan altså jeg bliver jeg, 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 kan virkelig blive imponeret og få sådan nogle, altså virkelig blive underholdt rigtig meget af at se det. Og det er jo bare det, jeg håber, og jeg, jeg kan ikke... Jeg, jeg, gider heller ikke sidde og lade som om jeg ikke går op i det, det gør jeg. Nå, jeg men bruger det, sindssygt meget tid på det. Nu, øh, før vi snakker lidt om øh, fremtiden, så vil der ryge et par anekdoter på, på bordet, og der kan vi også understrege, at du går op i sporten. Ikke kun uden for banen, men også på banen. Så nu har jeg haft fornøjelsen af at træne dig lidt. Du har deltaget på en af vores bootcamps i Movie og Game. Og du har samme, hvad skal vi sige, tilgang over for fejl, som både jeg har som spiller, og også som Karle har. Og øh, vi observerede flere gange, hvis der blev lavet en fejl på for eksempel en volley, det kunne tænkes, det er sjældent, det sker, men når det sker, at du så får drejet rundt nogle gange, stampet lidt i jorden, bruger armen og siger, skidt! Det, det var noget, jeg noterede mig, det var noget, Oscar noterede sig, og det var også noget, vores kære kollega Alex Lockland noterede sig. Og vi fik jo også spillet lidt med dig. Er det ikke rigtigt, Oscar? Jeg fik æren af at være med på, på en af bootcampsene, hvor jeg deltog og ligesom var en af spillerne. Og øh, fik lov til at spille mod dig, Ming. Og det var ja. mega fedt. Ja, for mig. Uh -huh. og, øh, og jeg var smidt i højre side, så vi spillede kryds mod hinanden. Og vi startede duellen i et låst mønster, to slag eller sådan noget, Og så var der ellers frit spil derfra. Og jeg tænkte... Øh, ja, nu vil jeg ikke øh, snakke for godt om mig selv, men jeg vil sige, at jeg var etter på banen. Og øh, lige sådan øh, udenbart. Og øh, tænkte, det kan godt jeg kommer lidt i fryseren. Så, men øh, det gjorde jeg ikke. Fordi øh, jeg spillede min naturlige spilretning, Det var kryds til Mikkel. Og Mikkel blev ved med at spille kryds til mig. Og det var lige meget øh, udfaldet af den forbold, Den kom kryds hver gang. Mikkel, han skulle bare have den kryds. Han skulle bare have den kryds. Og øh, jeg havde et lille overtag, øh, men øh, Mikkel blev ved og ved og ved, og det var, øh, det var bare fedt at mærke det der. Øh, gå på mod og gniste, og du brænder for det. Du vil gerne, og selvom du står, øh, står over for mig i krydsen, så skider du på det og øh, giver den bare gas. Det er jeg nice. Siger, jeg vil sige, når det kommer til træning, så synes jeg, det er... Altså, jeg håber, jeg håber da næsten ikke, at jeg vil være i mindre tal eller undertal ved at gøre det, fordi... At når man træner, så... Altså, noget, jeg tit bliver overrasket over, også blandt de professionelle spillere, når de snakker og sådan noget, de snakker om en eller anden, en eller anden træningskamp, man har spillet, og sådan, ja, vi slog dem 6 4 7 5 <lødiammer> og sådan noget. Så sådan, altså, hvad, altså I, det, er jo, det, er jo, bare en træningskamp, det er, jo, det, er jo, faktisk ikke, det betyder jo ikke så meget, det er jo sjældent, at man kommer op på den der øh, turneringsintensitet, og folk har nogle ting, de gerne vil prøve af, og sådan noget der, og folk får det tit til at lyde, som om, at det ligesom er, er, er afgørende for, Altså, jeg synes bare, at træning bruger jeg som træning. Og den bedste træning for mig, det er jo at spille mod jer to. Altså, sådan, hele tiden blive udfordret. I kan lægge den, hvor jeg har lyst til. I kan rykke mig rundt og sådan noget ting. Selvfølgelig vil jeg spille til jer to, hvis jeg, hvis jeg træner mod jer. Jeg gider ikke. Altså, det er, en, det er jo en, chance, for mig er det en chance for at, at virkelig få lov til at træne med de bedste. Det er jo god lige. Men bare når jeg hører det her, så kan det få mit blod i kog. For der er så mange, der har en anden tilgang end dig, Mikkel, som gerne vil vinde den der kamp. Og der tror jeg bare, det er så vigtigt, at man er på samme bølgelængde med sin marker i forhold til en træningskamp, er det fokus på træning mest, eller kamp. Ja. Øh, ellers okay. kan der ofte ske et et mismatch, og når vi har nogle elite-træninger, så er det ikke altid, at det er, hvad skal vi sige, træningen, der er fokus på, selvom at setup'et egentlig er træning. Nej. Det hænder lidt, at når der bliver nævnt, at vi går i gang med, med point, så bliver der afvidet lidt for den naturlige spilretning, og kørt lidt fryser en gang imellem. Vi havde så. en træning for et par uger siden, hvor øh, jeg tror, Oscar var blevet lidt kold øh, nede i venstre hjørne i en, <laughs> i en øvelse. Og så måtte jeg simpelthen gå. Øh, der blev skiftet rundt på marker, og jeg havde nu øh, Jeppe i aka Adonis ved min side. <laughs> øhm, og jeg måtte sige til ham, øh, skal vi ikke lige prøve at se, om vi kan vinde nogle dueller ved at spille på Oscar? Fordi du havde øh, ikke rigtig set bolden, og du stod med lys og lygte. Og, og, stod, med. og, og stod med kikkert og, og kiggede kigged rundt efter, efter bolden. <laughs> Ja, men øh, jeg hører, hvad du siger. Jeg, du vil ikke svare på, om du spillede sammen med? Jamen, jeg kan ikke huske det. Nå, no, okay, fair nok. Jeg, jeg kan godt huske at du spillede sammen med den ultimative paddler, og, og det var Gustav Hansen. Okay. Det, er det er rigtigt. Han er lige kommet tilbage fra skade, mm -hmm. så han har... Øh, og han ja, er sikker. Det er lange dueller, men ja. det er jo ligesom mig, som du også har sagt, Mikkel. Kedeligt. Det var ikke Nogen det, jeg sagde, sagde. jeg kedeligt? Jeg sagde knofedt, tror jeg. <laughs> det er en K pæn måde at sige kedeligt på. Kofedt og, kofet og knedle, kedeligt, det tror jeg, de to ting, jeg har været stående på mit tøj fremover. Øh, eller, på, eller på min Instagram-profil. Øh, det sidste anekdote, jeg vil smide i, i puljen, det er jo, at øh, grundet mange forskellige ting. Jeg skal være far, jeg var skadet øh, med en knæskade med springerknæ sidste år. Det går godt for Oscar, det går godt for Carla, det går godt for... Alex, så har jeg jo faktisk overvejet, om det ikke snart er tid til, at jeg skal stoppe med at spille de nationale turneringer, DBF 1000, DM, for at kunne fokusere 100% på trænergærningen. Men der, der, har du sagt til mig flere gange, at det synes, du var en rigtig, rigtig, rigtig dårlig idé, og at jeg skulle fortsætte med at spille. Så det, det er en lille, lille, stemme, der jeg stadig hører ind i hovedet. Jeg tror, jeg, jeg tror, jeg sagde ordet til dig, hvis du vinder DM, så må du godt stoppe. Det er rigtigt. jeg synes, at jeg synes, det er en skam, og jeg tror bare heller ikke rigtigt på det. Jeg tror, det må simpelthen krille så meget i fingrene på dig, når du er ude og spille sådan en i Randers eller i Helsingborg eller hvad det kan være. Altså, jeg har bare set masser af sportsmennesker, man ser det jo også helt generelt, at folk de vrider kloden indtil sidste. Indtil der ikke er mere at vride ud af det, fordi det at stå derinde og spille, det rush, du får der, det kan du bare ikke få ved at træne. Det tror trods for, at du er mega investeret i nogle af dine spillere og Ja, jeg, altså jeg vil, jeg vil i hvert fald blive med at spille, hvis jeg var dig, men øh, det er jo ikke mig, der øh, caller the shots der, desværre. Nej, men det, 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 må vi se, om det ikke har påvirket mig lidt. Øh, nu vil vores blik gå fra nu til... Jeg har en anekdote. Ja. Jeg har en ting, jeg gerne vil sige faktisk. Det er måske ikke så meget en anekdote. Jeg vil bare sige, at der er noget, jeg, der er noget, jeg ikke har sagt før. Det var, at det, da jeg ligesom startede med at lave det her, jeg har, jo, jeg har ikke min daglige gang i kløver. Jeg, har, jeg kommer der måske en gang om ugen og så PT. Men allerede for første gang, jeg skrev noget, der var det ligesom, der var det ligesom dig, Mark, der ligesom sådan, du gav mig feedback, du skrev ind på DPE, du skrev, ej, hvor er det fedt skrevet, det er ligesom at være dig selv. Og øh, da jeg så siger, da jeg sådan siger, jeg kommer også til Kolding eller Tostrup eller hvad det var, og så sådan, altså, du kender mig ikke på det her tidspunkt, du har bedst ingen idé om, hvem jeg er. Og så siger du sådan, ja, men det er fedt, og jeg har snakket med nogle af de andre spillere og sagt, at der kommer en eller anden, der måske stiller nogle spørgsmål og sådan noget der. Og jeg, kan, jeg kunne mærke, da jeg kom derud, sådan, at der var en kæmpe... Altså folk... At der var nogen, der havde sagt noget til dem i hvert fald. Altså, og for det har jeg aldrig sagt tak, så det vil jeg gerne gøre nu. Tak for det, Mark. Jamen, øh, selv tak. Ej. Der er meget kærlighed, jeg hører her. Der er lidt mere modstand over på den anden side i lang siden. Men, jeg, sad håbede, jeg sad og håbede, åh, der, kom en, der kom en god anedone nu. nu. Nu bliver maks. Du... Nu bliver maks. Du... Og så kom det der. Også kan du bare gå. Vi hygger rigtig meget. Ja, det kan meget jeg godt høre. Er du sindssyg, mand? Nej, jeg håbede lige. Nå. Ja. <laughs> Sådan vi, nu kan vi så hoppe fra nutid til fremtid. Og det første spørgsmål, det uh, handler om, at jeg gerne vil have dig til at kigge ind i krystalkuglen. Mikkel. Mm -hmm. Hvor ser du dansk paddel henne om tre år? Det er virkelig et godt spørgsmål. Altså, jeg har ærligt talt ikke så meget forstand på den del af paddel. Altså sådan, det interesserer mig heller ikke vildt meget, både det økonomiske aspekt og alle de ting der. For mig kunne vi bare sådan, hvis, hvis, hvis der var 10 mennesker i Danmark, der spillede paddel, og 8 af dem var i top 50 i verden, så ville det være fint for mig. Det er det, der interesserer mig. Og ikke så meget sådan alt andet. Øhm, hvor jeg ser det, men det er Altså mener du den professionelle del Eller mener du øh, hele spillet? Fra dit perspektiv Har vi indhentet Sverige øh, På spillerdelen Arh, Jeg tror stadig Sverige De kan slå os om tre år Men, mm. men, øh, men, men det bliver nok mere close Det kommer mm. så i tempo Hvordan det går derop For dem om de kommer til at Ligesom spillerne skal lære op Eller skal lære ned For jeg håber at de danske spillere Kommer til at skal lære op Og, øh, og blive ved så skal vi selvfølgelig også lige finde nogle... Altså, der skal også... Der skal selvfølgelig også være den udvikling der, ikke? At man har set hos nogle af de svenske spillere. Mm. Men nu der er i omegnen øh, estimerer Dansk Paddelforbund i hvert fald 250.000, der spiller på mere eller mindre fast basis i Danmark. Hvis vi skal have paddel til at udvikle, os, udvikle sig over de næste tre år, hvad skal vi så gøre for at gøre det endnu mere interessant at følge med? I den professionelle del? Eller i ja, det tænker, det tænker, jeg. Okay, fordi, fordi jeg, fordi... jeg, vil, jeg vil næsten ikke svare på det andet, for jeg har ikke, jeg, jeg selvfølgelig ikke jeg har nogen business med at snakke om det, fordi jeg har ikke jeg har, ikke været, jeg har spillet et par år, men jeg er ikke nogen... Altså, der er mange mennesker ud over mig, altså ikke ud over mig, der er rigtig mange mennesker, der har lagt meget tid, og ved rigtig meget, har meget know-how, og gør hvad alt, hvad de kan. Og jeg, vil næsten ikke engang svare på spørgsmålet, på grund af, at respekt for, at, at, det på den professionelle liv, hvad der skal ske, jamen jeg synes faktisk, at... at nu, jeg, nu kommenterede vi i Randers der, jeg synes faktisk, at det er et skridt i den rigtige retning. Og ligesom, at, jeg kunne godt lide det, at da vi kommer derover, nu var det Kim Poulsen, der stod for streaming setupet under Paddle Television. Og det var ikke uden, det var ikke uden, den, det var ikke uden fejl bevares. Men jeg kan godt lide, at den måde, han gør det på, det er at lægge spillet op på et højt niveau. Han giver den bare, altså han prøver bare, prøver ting af nu, mens tid stadig er. Sådan, hvad, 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 hvad kommer til at holde ved? Hvad, hvad kan vi ligesom ikke bruge? I stedet for at play it safe, og, og på samme måde har jeg det med selve, Rocket Paddles afvikling af turneringen, det var sådan, altså det er meget sådan, det var med store armbevægelser. Og det kan jeg godt lide, fordi vi bliver nødt til at finde ud af, hvad er det, der fungerer, og ikke bare sådan være kedelige. fordi på et tidspunkt, så, så, så det der med at prøve ting af, det er der ikke mulighed for længere, fordi at det er sådan, du ved, folk føler måske, de har mere tabe, end rent faktisk at vinde, ikke? Men der er også det her med betalingsbarrieren, at det her til at starte med, er det jo sådan som jeg har forstået, gratis og have en profil på Paddle Television, men man skal til at betale, når vi kommer efter efter DM. Så det er, som, som du siger, nok vigtigt at finde det helt specifikke format der ting, der spiller, og der lå, saftsusme, små mikrofoner overalt nærmest i halen, også, også ved sidebyttet, så ja, jeg skulle da lige øh, det kan. rense det værste sprog øh, ud, ud af mit... Overforåret. Mm, og det, det er altså det. bare Kim med hans egen ja. lomme, så vi jeg kan forstå. Der ja, ja. står for alt det der. Altså jeg er helt, jeg er helt i... Vi kommer bare derop, og der er bare sådan otte iPads og 12 mikrofoner. Ja. Altså, hvad laver du? Hvordan, har du? hvordan gør du det her? Altså. Ja, det var det samme i Vejle. Der har han også sat... Var det tre? I hvert fald tre, tre eller fire kameraer op, ikke? hvor han kunne se hver, hver bænk under sideskiftet over, have et fedt overview over bænken. Og jeg, jeg er faktisk øh, i gang med at prøve at at vride armen om på producer og få lavet lidt podcast ud af huset, så vi kan komme til Odense og blandt andet snakke med, snak med Kim. Så det, det, håber vi kan ske i indeværende sæson. Jeg vil bare lige nødt til at spørge, om I har et input til det, siger. Altså ikke, ikke, i forlængelse af det, men bare sådan, om det er noget, I gerne vil se. Det synes jeg kunne være interessant at høre fra et spillerperspektiv. Jeg synes, jeg, synes, det vil være, jeg synes, det vil være rigtig interessant, at som du selv siger, at der er store armbevægelser, ja. at øh, der måske er mikrofon på øh, omkring sidebyttet eller ved coaching, selvom at øh, mig og Oscar, vi skal nok lige igen have renset lidt ud i sproget. Der bliver sagt, øh, der bliver kommunikeret meget tydeligt og øh, nogle gange på sidebyttet. Rikard tog to at mikrofonen væk i Vejle, fordi det var ikke nogen, der lige skulle høre, hvad der blev snakket om der. Og, Men, der, og der, der, var også no der var også nogle klip fra, fra Kolding, som øh, jeg lige skulle... Øh, de skulle gennemgå med Vince, før det kom med i Dansk Paddelforbunds øh, video. Så der var en, der, en video, der lige røg ud, fordi øh, altså, sådan er det jo. Men jeg synes generelt, det, det, der med store armebevægelser, kæmpe fan af det, kæmpe fan af det. Og jeg synes generelt, at de er meget bedre til det, må jeg bare erkende, i Jylland. Nu var vi i Vejle, de har gjort sindssygt meget ud af det. I, I var i Randers, gjort sindssygt meget ud af det. Når vi er i Kolding, de har gjort sindssygt meget ud af det. Altså, det er bare så gennemført, og det, det skal til. Det skal til, hvis vi vil rykke sporten og og jeg, jeg, synes, når jeg sidder der, så kan jeg godt høre, sådan, at der er nogen, der er sådan lidt, at det er også for meget, eller det, er det fungerer ikke helt, det der og sådan noget. Altså, slap lige af. Altså, lad os bare lige prøve at se, hvad der sker, hvis vi gør det her. Yeah. Så kan det godt være, at vi får justeret lidt på knapperne og sådan noget, men der bliver bare nødt til, at for mig skal tilskue det skal komme i første række. Altså, og jeg vil også før jeg er nødvendigvis. Altså, jeg, jeg, har hele tiden tænkt på sådan, det her, man har en mulighed for at bygge en, en fed sport op, hvor Altså, jeg, jeg, jeg sammenligner det med en sport, der har overperformet så grotesk meget, som er dart. jeg elsker Som dart. jeg sidder og ser dart. Ja, jeg Har jeg nogensinde prøvet at se det, når der er nogen tilskuer? Det er det mest... Ja, nej, men det kan jeg ikke. Vi må ikke bande... Vi må det, ikke bande ikke. det er det mest rødsyge... Det må du gerne. <laughs> man overhovedet ikke kan se. Det er dart uden tilskuer. Ja. Men de har formået at lave det her. Ja. Altså, øh, ikke særlig underholdende spil i sig selv. Mega underholdende, fordi de har fået tilskuerne med. Ja. Og det det gad jeg så godt at se på sådan en long term. Jeg er slet ikke på det der med, at, at man skal tige stille, når der er nogen, der saver, eller noget som helst. Folk skal bare <laughs> sige lige, hvad de vil. Altså selvfølgelig ikke stå med botthorten, når du skal til at skyde til bolden, men altså, der er bare fri leg for mig i hvert fald, og så må I... Så, jeg behøver ikke tage konsekvenserne, det kan I gøre, altså, hvordan der spiller under de forhold, men der er det jo en, for eksempel en sprog, hvor det hele er i hovedet, du skal koncentrere mm. dig, og alligevel sidder folk og råber og skriger. Hvis de kan spille under i forhold, så kan I. I Jamen, ja, også. det, er en, vanesag. Det, det er ja, det, er det bare. Og, for, ja. og, for, og, og du fordi, fordi, man kommer på tennis, så kan det være, at man er lidt forkælet. Altså, det jo Jamen, sådan, jeg, er enig. jeg er helt enig i det der. Og jeg så gengæld så, så jeg lidt at stream fra Randers, da Emil Domla skal til at slå en overhead, og Kipster der annoncerer vinderen af kvindefinalen på den anden bane i mellemtiden. Og Emil misser overheaden, og Mark står sådan her. Helt, helt slukket over, at... Nej, det kan jeg slet ikke huske. <laughs> <laughs> Men det er også godt, at har også fået for meget ros ovenpå det her, det her <laughs> ja. rocket paddle arrangement, som uh, spillede 100%. Ja. En anden ting, som jeg har hørt dig sige et par gange, og der går rygter om, det er, at du har en liste af talentfulde navne, som du følger med i. På den danske paddelscene. Og uh, vi har jo også snakket talent meget, og det her med paddle, eller kontra reelle alder, hvad der ligesom er, er mest, hvad skal vi sige, udslagsgivende for ens potentiale. Men hvem ser du som de mest lovende talenter i Danmark, ud over de tre ja. klassiske musketerer, som ja, ja. Ockels, Lille og Oscar, det gider vi næsten ikke at snakke om? Jeg synes, at øh, jeg synes, at Anders Lund, han så spændende ud, da jeg så ham i på stream i Jødeborg. Jeg ved ikke, om jeg måske lidt snyde, fordi han så faktisk meget voksen ud. Han virkede, som om han allerede var begyndt at vokse ind i sin krop, og han så virkelig sådan i forhold til den 14-årige dreng, han står overfor. Altså, der står han virkelig voksen ud, men jeg synes, at der kunne man se, at det var, det var pænt. Og jeg, problemet med mig, jeg har ikke noget, jeg har ikke noget sted og sådan, okay, hvordan så han ud, da han var 16 år? Sådan men jeg har jo ikke noget at gå på, jeg har ikke noget øh, erfaring med det der, men bare så tænker jeg sådan en som ham, kunne være meget først, spændende første generations paddelspiller. Øhm, de vandt, jo en, de vandt jo en Fib Promises op i Jødeborg, og jeg har også haft fornøjelsen af at spille DBF 1000 kvartfinale mod ham og Lasse Hvid i Skjern, hvor jeg også synes, han gjorde rigtig god figur, Så et, et interessant navn. Lasse Hvid er et andet de navn. Det skal siges uh, Emil Thomsen. var det, han vandt med? Det, det er her. korrekt. Også en dygtig unge spiller. Mm -hmm. Det var også. Der, der mener jeg vinder, øh, nu har vi snakket lidt om randers jeg mener, at det er ham, der vinder DBF øh, 200. i Julius Fuglsang. Med Julius Fuglsang og slår Victor Svensson og Victor Fransen i finalen i tre sæt Ja. Det, det, gjorde, det, gjorde han. <laughs> Æh, er, det, er det et hint til, at jeg skal nævne Victor Fransen? Eller? Overhovedet ikke, overhovedet ikke. Du har, jeg prøver ikke at påvirke dig i nogen retning, Mikkel. Ikke åbenlyst i hvert fald. <laughs> Nej. Altså, Victor Fransen, han er, jo, han er jo... Det, han har kørende for sig, det er jo nok de bedste trænings... Altså, jeg tror, det bedste træningssæt, man overhovedet kan bede om i Danmark lige nu. Altså, jeg har set jer, hvordan I træner og han står, får lov til bare at bare spille op af hver eneste dag, med to for top 10 i Danmark i hvert fald, og, og så Carla, ikke, som er den bedste på kvindesiden. Øh, og hvis du sammenligner det med nogle af de andre træningssetups, jeg har hørt fra nogle af de andre talenter, så er det ikke, eller i hvert fald sådan, lad os sige, det der sker i Aarhus eller Odense nogle gange, altså hvor jeg godt kan have sådan lidt min tvivl om, nu skal, I, nu skal, I, passe på, at de ikke løber fra jer her i København, fordi at bare det, I har kørende, når jeg ser at træne, altså det er ikke bare niveauet, men det er også intensiteten. Og intensiteten er noget af det, der nogle gange bliver nævnt, når jeg har snakket med nogle andre øh, omkring deres træningsætter, hvor det sådan er, ja, det kan godt være, altså, det kan godt at de ligger samme timeantal, det tror jeg ikke engang, de gør, men, når de, men de timer, de ligger, de er ikke halvt så meget værd, som det I har. Og det er jo det, Victor Fransen, han har kørende for så det er, at han lige nu er træner med jer, ikke? Og, øhm... og måske også, ligesom mig og Domela, kan, kan nogle gange have kedeligt og knofedt stående på, <laughs> på øh, maven, men det, det embracer vi, og det embracer vi også. Ja. Ja, jeg har ikke så mange flere navne, tror jeg. Lige, ikke lige på stående. Den kunne jeg godt lige have mig omkring. Så kunne det være, at jeg lige kunne har øh, du nogen? Frem. Jamen, der bliver jeg så lige smidt under bussen, som ham, der skal planlægge podcasten. Tak, øh, tak Mikkel. Den er, den er noteret. Ej, ja. Den er noteret. Ja, det gør jeg faktisk. Har du nogen, du vil smide i puljen dertil? Nej, jeg vil gerne høre dit perspektiv på det. bare? Jeg synes, du har nogle gode nogen. Og det skal siges, jeg tror også, de har et ret fedt uh, træningsmiljø bygget op i Kolding blandt de unge uh, gutter det. derovre med Mauri i spidsen for det. Um, jeg har selv lærerne at træne William Søby, som ikke har spillet så forfærdeligt længe, men synes, uh, han virkelig har rykket og blevet en del af kløverholdet nu et par gange om ugen og træner med mig. Um, så ham vil jeg også med ind, jeg synes. Uh, nogle gode, gør det godt. Nogle gode resultater ja. har jeg spillet sammen med Nikolaj Lyng og slået mm. Victor Fransen og Jesper... Kipster har i Randers her netop overstået turneringen, spillet jo med i 500-turneringen sammen med Mads Elholm og taber, så vidt jeg ved, 6-3, 7-6 ja. til øh, Emil Lillør og Alex Lockland. Har du måske en øh, 14-årig venstrehåndet spiller, som jeg tror, du har trænet før? Det er korrekt. Det er en, øh, en enormt dygtig spiller. Pelle, fuldstændig korrekt. Søn af Henrik Hansen. Ja. Den danske paddelkommentator. Og vi har kørt nogle træninger sammen, og han er meget talentfuld. De har jo fast base i Spanien, hvor han træner, og jeg mener, han har trænet med Correos tidligere træner. Så øh, han, er, han er godt på vej, og der var en fed udviklingskur. Jeg havde fået lov at træne ham et par timer, og så havde han været tilbage i Spanien og så ham, øh, hvad ved jeg, fire-fem måneder senere. Det var, en, øh, det var en ny spiller, der havde bygget på. Ja, han er god. Han bliver rigtig, rigtig god. Fed attitude. Jeg har spillet sammen med Pelle mod Oscar og Carla til en showkamp i Parkhuset, hvor vi vinder først sæt. Jeg spiller venstre. <laughs> au, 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 Mikkel. Det var højt niveau, og jeg vinder min kryds. Jeg påstår måske 65-35. Nu har du sagt, at jeg er dårlig til at sætte procenter på, men det vil være den, jeg giver. Det var Carla, der tabte til Pelle. <laughs> Ej, I endte, jo, I endte jo med at vinde. Så. Ja, ja, det er Før at øh, jeg skal have et øh, lille rant, og vi skal have en lille quizspørgsmål, så... Øh, fra da jeg så dig her, før vi gik i studiet. Der lagde jeg mærke til din trøje. Hvad er det for en trøje, du har på, Mikkel? Jamen, det er en trøje fra den klub, der ligesom er på min hjemstavn i Fredericia. Øh, den er fra Fredericia Paddle Federation, som den hedder. Og jeg fik, en, jeg fik min kammerat, som ligesom er formand i klubben, til at sende mig en trøje, for jeg tænkte, ja, den gad jeg faktisk godt have på her i dag. Det er der, den er fra, ja. Cool. Cool. Jamen så øh, er jeg klar til at få mit blod lidt i kog, og det, det er virkelig kommet i dag bare fem minutters Instagram-scroll, så var jeg helt oppe i det røde felt. Og det er fordi, der har én ting, jeg har rigtig, rigtig, rigtig svært ved at håndtere. Og det er highlights fra kampe, gerne fra match tv, hvor man laver en eller anden lækker bold fra en turneringskamp for eksempel, men hvor jeg godt ved, at man måske tabte kampen 6-1-6-0. Så det her med at lige cherrypikke highlights ud, uden nødvendigvis lige at sætte konteksten, det er jeg ikke verdens største fan af. Hvad tænker du om det, Mikkel? Nej, det hedder faktisk ikke jeg den på. Det skal være helt ærlig. Det synes jeg egentlig, er, det kan man sådan set gøre, man Hvis man har lavet noget fedt, og har lyst til at dele det. Fair game. Det, det er ikke... Måske er det, fordi jeg ikke er competitor, ligesom jeg. Men øh, ja, lad nu... Lad folk have deres sjov. Altså, det er lidt... Jamen, det kan godt være, det er os, der bare... Fordi jeg har lidt på fornemmelsen, at du er på samme side som mig? Jeg synes, det er røvirriterende. <laughs> altså, altså, det er så irriterende at se på. Virkelig. Jeg synes bare at generelt, at de her highlights er mega kedelige, mm -hmm. men altså, hvor du deler dem fra, det kan jeg ikke rigtig sige. Men det er også, hvis du har kommet ind på min profil, så er det klart, at så er det ikke de sjoveste point, der er der. Så skal du nok ind på Oscars i stedet. Ja. <laughs> ja, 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 det tror jeg, du er ret i. Der var en meget fed duel fra Vejle-turneringen, hvor Ockelsen lige får lavet Okay. mellem benene og bag om ryggen, og du er klar til at løbe ud, men så hopper den lige ovenpå. Der, Hej. ser, du, der ser du lidt utilfreds ud også. Nå, det synes jeg, du alligevel. <laughs> der er et par føde for Vejle. Det var så heller ikke Matai, det var Kims streamer. Great. Ja. Jamen, så går vi faktisk til den sidste del af podcasten. <laughs> det er jo et spørgsmål til ja. jer to. Og det, vi sætter på højkant, Come on, man. Mikkel, det er, jo en, det er jo en træning i Movie og Game. Du kan selv vælge, om øh, det skal være mig, eller om det skal være Oscar, om det skal være Carla, eller om det skal være Alex. Øhm, og spørgsmålet, eller du kan selvfølgelig også donere det til, til en af dine følgere, hvis det var det. Jeg tager den selv. Nej, modtaget. Jeg, jeg skulle vel bare lige give dig muligheden, men den, den afviser du. Det er faktisk et spørgsmål, jeg har modtaget for, for en af Alex's kunder, Sebastian Percy Schmidt. Han, han øh, havde det til mig til en træning. Og det var, hvem der havde vundet flest point på kick smash i herrepaddel i, på VPT i 2021. Okay, først skal jeg lige høre. Gættede du rigtigt? Nej. Nej. Jeg, jeg havde selv den her, den her forkert. Og jeg har simpelthen prøvet at søge lidt på det. Det var svært at få, få data, så, så den kommer Hvor har han den fra Sebastian. Så, jamen, han havde set det et sted, og jeg verificerer ja. Den er Mark Møller-verificeret. Jeg tager ansvaret for det. Hvis det er forkert, så må vi... Afgør, hvad konsekvensen skal være, hvis, øh, hvis det ikke er korrekt. Så kicksmash lige for, det er ud over træerne, hvor den så ikke bliver sat i spil igen? Det er ud over træerne, hvor den ikke bliver sat i spil. Det vil sige, det er ikke tilbage på egen side. Så det er måske, det kom ud af den samtale, vi havde omkring power smash, top smash, kontra kick smash, hvor mm. kicksmashen handler endnu mere om timing og spin, hvor de to andre har en god portion power i sig. Mm. Kan, uh, vi få lidt, kan vi få et, to, tre bud, eller sådan noget? Altså et, jeg... Ja. Lad, os, lad os lige starte med at snakke det igennem, ja, ja. vi kan komme, ja. komme med et ja. eller andet. Okay, jeg vil gerne starte med at smide Quave i hatten. Quave i hatten? Jeg ved, at øh, han også kører meget over på egen halvlin, men jeg ser ham rigtig tit lave den mm -hmm. her, hvor han laver fake smash, fake smash, og så lige akkurat en blød kick, der lige hopper over, øh, over træerne. Så han vil jeg smide i bunden. Og kunde. på det tidspunkt, der spillede han med Bella gjorde han ikke det? Jo. Og det ja. er jo også bare... Ja, han spillede i hvert fald ikke... Jeg tænkte, det er sådan meget, der kan du godt komme ind over midten lige og vil der ja. lidt med den. Ja. Det er måske meget... Ja, det er 2021, vil jeg mærke. Ja, han spiller med mig 22 2022, gør han ikke det? Jo. Um, jo, jo. Så er jo. der jo Galan selvfølgelig, I don't know. Ja, men han kører over på egen hand lidt, gør han? Ja, okay. Så hvis vi smider Kito ind, jeg synes, han laver også nogle gange de der ultra topspundne ultra kikkede smash, der lige akkurat ryger over træen. Det, jeg føler, det er lidt mere din ballpark, det her, det er min. Altså, hvis, hvis vi skal vinde den her... Kiksmester dog, hvad sker der? Ja, men jeg ikke, det, det er faktisk langt frem i det yndlingslag. Jeg, jeg, er lidt med til... Det skulle hedde Chiquita.org. <laughs> det, det var første gang, jeg hørte det her. Jamen, altså, jeg, jeg, det var ikke mit første valg af navn, kan jeg fortælle. Nej. Men, øh, der var en uh, bandeja på som DK og sådan noget, ja. men øhm, ja, det var jo taget på Møller, det. eller hvad det er, han ja, det er bandeja.org, ikke? bandeja.org, ja. Øhm. ja, det er, lidt, det er lidt tankevækkende <laughs> i forhold til, at Bo Møller nærmest ikke spiller bandeja, og du nærmest ikke kicksmasher. Det er nærmest, nærmest, lidt... nærmest ikke kicksmasher. Det er nærmest... Jeg lidt... ved seriøst ikke, hvordan man gjorde. Jeg kan, jeg kan, ikke, skyde, jeg nu over tre om det galt Men, der, men der, der, sender vi et skud ud til Bo Møller, og måske skal, skal, de to navne byttes ja. om, øh, hvis det skal repræsenteres i forhold til jeres spil. Ej, jeg vil helt sikkert smide... par øh, Pakito ind. Mm, er der en anden lift i? det kunne være? Alex Ruiz. Redaule, Theo, nej. Stuber, nej. Vi skal, ja, meget godt bud. Vi skal i retning af, af en spiller, som på det her tidspunkt var i afslutningen af sin karriere. Det kan til, jeg, jeg ved ikke har du budt Hvad vil du sige? Jeg tænker sådan noget som Pablo Lima eller ja, eller Juan Martin, eller... Martin Diaz. Juan Martin Diaz kunne han kigge nu? Ah, ja, ja. Okay. Ja, selvfølgelig kunne han det, men, men Pablo Lima skulle jo godt bud. Det, det tror jeg faktisk måske der. Ja. <laughs> Så vil du sige det? Nej, du siger det. Okay, vi siger på problemer. Det er fuldstændig korrekt. Godt, godt, okay. godt, godt. God, God. Så det vil sige, der er, der er en træning, øh, træning i puljen, og den må du så indløse når det passer og den travle kicksmash kalender. Og jeg tænker jo, at vi bliver nødt til at træne lidt kicksmash og filme Nickels kicksmash når nu. Det er det, dit medie hedder. Godt. Der skal, godt, der cool. skal mere end de to timer, du skylder mig til at, <laughs> til, at, til at løse det. Det kan jeg godt fortælle Ja, men den listen af timer bliver længere og længere, og <laughs> listen af det, vi kan nå, bliver også længere og længere. Jeg har Fantastisk. ikke uh, så meget andet at sige, end uh, I kan få fat i uh, på os på Instagram, Game, eller også kan underscore I kan skrive til os på infosnableadmovieorgame.com, og så kan man som sagt få fast, fat på dig, Mikkel, Kiksmash. .org. Det er både en website, det er øh, en Instagram profil. Øh, Oscar, har du andet i i skuffen? Bare som jeg plejer runde af med tusind tak. Det er altid en fornøjelse at se dig. Uh, <laughs> Lige mod dig. Uh, vi hygger os altid. Har det sjovt. <laughs> det det er det. en fornøjelse, og så uh, tak for det du gør for dansk paddle. Det betyder meget for uh, mig og Mark og alle andre i det danske paddelmiljø, at uh, du hjælper med at sætte øjen på sporten og at du gør det på en, uh, en rigtig god og uh, og savlig måde, så uh, tusind tak for, for det du gør. Og tak fordi du ville komme. Tak skal du uh, have, eller tak skal du have, Oscar. Jeg er glad for at, I gad at have mig. Jamen uh, så vil vi sige uh, tak for dagens afsnit og på gensyn.